Det er Lone fra Krogkunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stoffer Sy præsentere jer for det første nyhedsbrev fra Premiere Plus 2. Det er fra november måned 2017. Her i det første nyhedsbrev er det den nye funktion WordScore, der bliver fremhævet. Jeg har åbnet mit Premiere Plus 2. Og jeg går ind i den wizard, ind under wizard-fanen, og der har vi fået den nye wizard, der hedder WordScope. Jeg klikker på den. Og så kommer der min wizard-skærm frem. Det første, jeg kan gøre her, det er, at jeg kan gå ind og vælge, hvilken shape, hvilken figur mine ord skal lægge sig indenfor. Hvis jeg går ned og klikker her, har jeg et meget, meget, meget stort, prøv at se herude, et meget stort antal forskellige figurer, jeg kan lægge mine ord indenfor. Og nu er jeg jo en lille smule sygal, så jeg går op og vælger symaskinen, som jeg lynhurtigt så heroppe. Så har jeg mulighed for at ændre på størrelsen af denne her figur, altså min symaskine. Hvor stor skal den være? 20 cm er nok lidt bedre. Sådan. I størrelsen. Jeg har mulighed for at dreje den, hvis jeg vil det. Jeg har også mulighed for at ændre den stingtype, der ligger her rundt omkring, der ligesom samler mine ord. Lige nu er det en tatingsting. Jeg kan lægge motivsting, jeg kan lægge running stitch, jeg kan lægge en triple stitch ind. Det kan jeg sådan set gøre lidt, som jeg har lyst til. Hvis jeg klikker på motivsting, så får jeg min default stjerne, som vi har kendt fra tidligere. Men under options kan jeg gå ind og vælge en hvilken som helst anden. For eksempel en knudesøm. Og så har jeg min knudesøm. Så trykker jeg næste. Og nu skal jeg til at skrive mine ord ind. Jeg kan skrive sy, saks. Og det eneste, jeg skal gøre for at dele ordene, er at sætte et komma. Stof. Knappenåle. Krit. Og I kan se, sådan, når den, så står den lige og tænker lidt, men så bliver mine ord skiftet ud, og nogle af ordene bliver gentaget flere gange, og andre af ordene bliver gentaget knap så mange gange. Sådan et lille ord som syg bliver for eksempel gentaget en hel del gange, hvorimod det lange ord knappenåle ikke bliver gentaget ret mange gange. Mønsterpapir. Så laver vi bare nåle alene. Tråd. Og hvad man nu ellers kan finde på af spændende og sjove og anderledes ord. Når man så ikke kan finde på mere, kan man gå herned. Så kan man vælge, om man vil have ordene gentaget mere end én gang. Eller om man kun vil bruge store eller små bogstaver. Hvis jeg fjerner den der, så vil jeg formentlig, yep, så kom den der, så bliver det til kun små bogstaver. Fordi jeg kun har skrevet små bogstaver herop. Jeg kan lave en afstand imellem bogstaverne, eller imellem, hvad hedder det, ordene og kanten. Og jeg kan også ændre på min størrelse. Og det er sådan lidt forskelligt. Hvis vi nu siger en 16 stykker, så bliver den lige lidt større fra starten af. Og så kunne der lige pludselig ikke være så mange. Lad os se, hvad der sker nu. Sådan. Det var vist egentlig finere før. Hernede under har den valgt at skrive random fonts. Altså, der er simpelthen et tilfældigt udvalg af fonde. Jeg kunne også være gået ind og skrevet en eller anden bestemt font, og nu lader vi den bare stå med denne her font her.
Men jeg kunne bare have valgt en tilfældig fond eller en fond, og så ville det være den samme fond, der går igennem hele vejen igennem. Så kan jeg gå ned og vælge et farvetema hernede. Pudsigt nok, så tror jeg, at jeg vælger et lille farvetema. Men man kunne også, som I så heroppe, vælge ikke noget farvetema. Eller man kan vælge et meget spraglet farvetema, hvis man vil have det. Så har jeg en orientering, altså i den måde, hvor ordene de ligger på hernede. Og den kan jeg have til at ligge på forskellige retninger. Hvis jeg har den til at ligge som horisontalt, så kommer de alle sammen til at ligge vandret herinde. Det ser faktisk ret godt ud. Ja, det kan jeg egentlig godt lide. Men der var altså mange forskellige måder at vælge imellem hernede, og jeg kan lave en refresh, hvis jeg vil det. Så får jeg det til at se anderledes ud. Det var måske ikke engang så pænt. Men sådan kan man så sidde og køre lidt frem og tilbage. Og når man så synes, at nu er den ved at være der, så er den næsten. Så trykker man udfør. Men bare fordi der er trykket udfør, så er det jo ikke ens betydende med, at man ikke kan gå ind og ændre på det her. Hvis jeg går tilbage på home-fanen, så kan I kan se her, at det her det er grupperet i første omgang. Det hele det flytter sig samlet. Jeg kan gå ind, og så kan jeg enten ungruppe eller også restrict gruppe. Hvis jeg nu bare nøjes med at lave en restrict group, så har jeg mulighed for at gå ind i hver enkelt af de her ord, jeg har i gang, eller jeg er i gang med. Og så kan jeg gå ind og klikke på den her lille trekant heroppe, og så kan jeg gå ind og lege med nogle af de her nye, eller de muligheder, vi har fået herinde for at lege med ordene. Jeg kunne også godt flytte lidt på det. Jeg kan trække i de her håndtag, sådan så at selvom jeg har mine ord til at stå vandret alle sammen, så kan jeg stadigvæk få dem til at se sjov ud. Og få dem til at følge et eller andet. En af linjerne, eller klikke ind imellem hinanden. Det der mønsterpapir, det var måske ikke lige så godt til, at det stod sådan der. Så det kunne godt ske, at jeg bare skulle have den til at stå straight. Så står den sådan der. Og se, nu står den straight, og så er der kun en linje herhen af, eller et punkt, så der kan jeg ikke rigtig flytte noget. Hvis jeg havde valgt, at den var curved, så får jeg flere muligheder herhen af til at flytte med. Og så gik den op i arch, så endte den. Og I kan se, der er rigtig mange sjove muligheder herhenne for at lege med de her ord, så man kan få dem til at se sjove ud og sidde og få det her til at ændre sig. Og få til at se, ja, få det til at se sjovt og anderledes, eller flot, eller spændende ud. Så fri leg. Hvis der så er en skrifttype, jeg synes, den synes jeg egentlig ikke er særlig, det var ikke lige den, jeg havde lyst til, så kan jeg gå ind og højreklikke, og så kan jeg gå ind under Properties, og så har jeg faktisk mulighed for at vælge en helt anden skrifttype. Jeg vil hellere have den der Bremen, og så siger jeg OK, og så fik jeg den i stedet for. Så jeg har mulighed for at ændre på de skrifttyper,
typer, bare de forslag, der er kommet frem, bare fordi der er et forslag, så er det ikke ens betydende med, at det er sådan, det skal være i al evighed. Jeg kan simpelthen gå ind og ændre på de forskellige skrifttyper, og det gjorde jeg ved at højreklikke, markere, højreklikke og properties. I kan også se, her har jeg alle de der muligheder med handles, håndtagene, som vi var inde i før. Så er det properties, så ændrer jeg på skrifttypen. Hvis jeg går ned i pattern fill, så kan jeg ændre på indholdet herinde. Og så siger jeg OK, og så gik den fra at være en fyldsting til at være en sætningsting. Så jeg har masser af muligheder for at lave ændringer herinde. Hvis jeg nu ikke bliver færdig, jeg prøver lige at sige Ctrl A, så har jeg lige samlet det hele. Hvis jeg nu ikke bliver færdig med at lave de ændringer, jeg nu har lyst til at få lavet, så kan I se her, at alle ordene jo er stadigvæk har deres rammer omkring sig herinde i, så de er et eller andet sted stadigvæk, eller de er jo alle sammen grupperet, og de ligger, men de ligger stadigvæk hver for sig, så hvis jeg nu går ind og gemmer det her som en WP4-fil, og det er vigtigt, at det skal være en WP4-fil, det er noget af det, vi fik med i opdatering til WP4 fra WP3, det er, at vi kan gemme og så gå tilbage og redigere i det. Så det er vigtigt, at der bliver gemt som en WP4-fil, men det er også vigtigt, at hvis jeg først går ind og combiner det her, og til at combine all, så kan I se, så har jeg ikke længere de her grønne rammer omkring hvert eneste ord. Nu kan jeg ikke gå ind. Nu er den ligesom låst, selvom jeg gemmer som WP4. Så vil mit broderi være låst, fordi nu er det combined i. Hvis jeg først har gemt, kan jeg ikke uncombine. Men jeg kan gå tilbage her, og så længe jeg har mit broderi opdelt i alle de her forskellige elementer, kan jeg gemme som en WP4-fil, og så kan jeg gå tilbage, åbne den her WP4-fil, og så gå tilbage og gå ind og lege videre med med for eksempel placeringen af alle de her ord. Eller hvis det nu var, at det ikke lige var sådan en word sculpt her, men et eller andet, jeg havde arbejdet med, hvor jeg havde en masse broderielementer, eller små delbroderier, kan jeg gemme dem som WP4, uden at have combinet dem, og så kan jeg gå ind og åbne dem på et senere tidspunkt og arbejde videre med dem. Det man bare skal huske med WP4, det er, at det kun er Husqvarna Epic og det FAF Icon, der i øjeblikket kan brodere WP4-filer. Alle andre broderimaskiner skal have en WP3-fil. Så hvis det er sådan, at I ikke har en Epic eller en Icon, så skal I også huske, at når I skal brodere, så skal I have det gemt som en WP3-fil. Jeg håber, I har fået lyst til at lege med jeres nye WordScope-mulighed i Premiere Plus 2. Jeg glæder mig til at vende tilbage med december måneds nyhedsbrev og se, hvad der ellers er kommet af nyheder i Premiere Plus 2.